Hej alle sammen og velkommen til den her video i dag. I dag der er vi inde på min kanal, og ja, husk at like og subscribe og skriv ned i kommentarfeltet, hvis I godt kan lide video. I dag der skal jeg lave en hobbyvideo, eller jeg ved ikke hvad jeg skal kalde den for. Hobbyvideo part 1. Jeg kalder den bare for hobbyvideo part 1. Og det er sådan en video, hvor jeg skal op på trampolin og vise jer mine tricks. Jeg er lige på vej hen til trampolinen. Sådan der. Så er jeg op på den. Ja. Og jeg skal lave en hobbyvideo i dag. Og det er egentlig bare det. Så er det kameraet rystet. Fordi jeg hoppede. Jeg hoppede igen. Det ved jeg sikkert nok godt. Jeg tænker, jeg vil lave et salto ved at starte med at vise jer. Jeg kan ikke lave en helt salto. Det kan godt være, at jeg lander på numsen eller ryggen. Det ved jeg ikke helt. Men jeg lover, jeg laver en eller anden salto. Sådan der. Så skal du have valgtelefonen for helvede. Kom nu. For helvede telefonen. Kom. Så bliver du der, telefonen. Jeg må stille den på noget andet. Og jeg kender nok min søster Asta. Eller hvis I har været inde på min kanal, så har I måske set min søster Asta. Vi har bare lavet shorts sammen. Og jeg har faktisk først lige fundet ud af, hvordan man lavede rigtige YouTube-videoer. Og husk lige at gå ind og se mine shorts, ikke? Okay. Ja. Det var så min anden lille søster. Gudrun, kan du sige hej til kameraet? Hej. Det er så min lille søster, der er 3 år. Er det ikke rigtigt, Gudrun? Ja. Du er 3 år. Ja. Og det her er min far og det er haven. Og skriv lige noget i kommentarfeltet, om I synes, at min lille søster Gudrun er sød. Det er måske ikke første gang, jeg har set. Hun plejer nogle gange at gå forbi os, når vi laver shorts-video. Ja. Hvor er det, min telefon skal stå? Den skal ikke stå på den der tønde. Hey Gudrun? Ja. Kan du holde den her? Okay. Nu er Gudrun blevet bange på telefonen, fordi hun fik stød af den. Jeg har lige fundet en stige, den kan jeg måske bruge. Hvad var det? Hvad er det? Hej. Hvad fanden er det? Det var bare solen. Der kan I ikke se en skid. Det virker heller ikke. Så sætter jeg lige en anden stige oven på den stige, jeg lige har sat. Jeg stiller lige kameraet her.
Jeg kommer lige om lidt. Jeg skal bare lige hente en stige. En til stige. Sådan der. Det her er fint. Ja, det skulle det nok være. Gå nu. Den her holde den. Nej. Jeg kom lige til at filme lidt væk. Sådan der. I ser en salsa nu? Ja, det vil I nok godt, ikke? Så er det. Det håber jeg. Jeg kan også lave... Jeg ved ikke, om I kan lave det, men skriv det ned i kommentarfeltet, hvis I kan lave det her. Altså lande op på ryggen og komme op igen på benene. Bare skriv, hvis I kan. Og husk at like og subscribe. Jeg ved ikke, om jeg har sagt det. Men bare husk det. Når I bestemt ser det. Jeg håber bare, I har sagt subscribe. Fordi min kanal er ikke særlig stor her. Altså, jeg har lavet 32 short videoer. Kun 3-4 YouTube videoer. Jeg kan ikke huske det. Jamen, nu tænker jeg, at jeg vil spørge, om I kan det her. Kan I det? I kan også lige skrive det ned i kommentarfeltet, om I kan. Ja. Så skal jeg... Nu skal jeg lige lave et, som man kan sige, halvt backflip. Jeg ved ikke, hvad backflip. Og skriv os lige ned i kommentarfeltet, hvis I kan lave et helt backflip. Så er I i hvert fald sejere end mig. Nej, det er I alle jo. Også selvom I ikke kan. Så er I. Hvad skal jeg så lave nu? Jeg er så skøn. Jeg var stå og at jeg kan stå på hænder. Godt nok ikke i særlig lang tid. Men jeg kan det. Jeg kan også lære jer, hvordan sådan nogenlunde man kan lave det her. Altså et kvart eller halvt backflip. Altså I starter bare sådan set med at øve det her, hvor I kan lave baglæns koldbøtte. Og så
så når I kan det helt sådan nogenlunde, så er det fint bare sådan her. Når I så kan det, så skal I begynde på at lære at gøre det her. Eller faktisk bare lære, hvis I ikke engang tør at lande på ryggen, eller hvis I ikke tør at lande på ryggen, det er okay hvis I ikke tør, men hvis I ikke gør, så kan I se, at hvis I bare starter med at lære at gøre det her, eller bare lande på ryggen. Og så skal I begynde at